Så er vi en tur i skoven igen. Nu har jeg taget... nu sidder en lille prutter der. Nu har jeg taget Magnifik med. Fordi jeg skulle vise jer, at der er forskel på de her gåture. Nu har jeg set den med Vendessa, hvor det er hans mor, han er ude at gå med. Og hvor hun er en moden dame, og hun vil egentlig gerne have, at man opfører sig ordentligt. Nu har jeg taget den hund, vi har nok med flest energier, som er med på sjov og ballade. Og Magnifik, han godt tænde lidt i vand. Han synes, det er sjovt. Og det bliver spændende at se, hvordan reagerer Fred egentlig på det. Jeg tager ham lige med herned. Manse, kom! Vi skal den her vej. Kom! Vi skal den her vej. Vi skal herind i skoven. Fordi vi er jo så heldige, der er kommet lidt vand nu. Og det kan de jo godt lide at lege af. Jeg ved ikke helt, hvor glad han er for vand, men det har han i hvert fald været. Men det kan da være, at Magnifik tænder ham lidt op, fordi jeg vil gerne vise, at gåturene kan jo være ret forskellige, efter hvad for en hund jeg vælger at tage med. Og Fred, han er jo blevet et år nu, og Magnifik, han er jo kommet i den alder nu, hvor han er mere afslappet, og mere sådan, åh ja, men han er også den, der kan lave ballade lidt, og være sådan lidt sæt gang i noget, især når der er noget med vand at gøre. Nu ved jeg ikke, hvordan han, om han gider i dag. Fordi indtil videre, der synes jeg simpelthen, at de har taget det meget afslappet og meget roligt. Fred, han var ikke i tvivl om, at lige der tog ham ud, at når han er en dreng, det kan jeg godt mærke, og jeg skal lige se ham lidt anden, og hvordan er han. Og Magnifik, han kigger også på mig, hvem er nu det? Er det en, jeg må lege med? Og det skal vi lige se, når vi kommer herned, om det giver noget. Der var lige ved at falde. For indtil videre, der har Fred faktisk været meget, meget rolig. Også selvom han kun er et år. Der synes jeg altså, at han tager lige meget, hvem jeg sådan tilbyder ham, så synes jeg faktisk, at han gør det rigtig, rigtig godt. Det er jeg rigtig glad for. Og Fred, det er jo en hund, vi selv har avlet. Det er Vendetta, der er mor, og Nilo, der er far. Ikke nok med, at han er sød, så synes jeg også, at han er smuk. Skal vi se. Det er ikke sikkert, at Magnifik, han gider at lege i vandet i dag. Han har været ude og lege rigtig meget i går, så han er måske lidt mere sløv i dag. Selvom det er mere frisk i vejret i dag. Det er sjovt, fordi det kan blæse helt vildt uden for skoven. Når vi snart kommer herind, så er det bare så dejligt roligt. Hvad, Mante? Skal du slet ikke ned og have et lille bad? Hva? Gør du ikke? Det er jo bare gode til. Det er jo det, jeg gerne vil have, når vi går med hundene. Det er bare, de tuller, og det snakker vi jo om hele tiden. At det her vil jeg gerne have. Jeg vil også gerne have, at de leger. Det er slet ikke det. Men det her, de går og nyder turen her, så får de jo rigtig meget ud af det. At de kan gå og hygge sig. Ja. Det tager I bare helt roligt. Hvad, drenge? Der er slet ikke nogen spil op med jer i dag. Det blev en lige så rolig tur som med Vendetta. Så kan jeg jo altid prøve at tage en anden hund, som han ikke er vant til at se ind imellem Fred. Det var lang tid siden Fred, han har været her. Så det kunne godt være, der var mere gang hjemme. Fred, kom! Kom, dreng! Det var godt, dreng. Så. Nu gik han i vandet. Hvad siger du til det, Fred? Er du en vandhund? I gider ikke rigtig, hva'? I vil bare hygge.
Nå, men det blev jo meget tilforladeligt. Jeg havde egentlig forestillet mig, at der var kommet lidt mere sådan gang i den. Men Mansa, han er sådan lidt mere... Nej, jeg gider sgu ikke rigtig i dag. Ah, i to. Ja, men det var så... Det var den her tur, og den var jo rigtig, rigtig god. Kan I have godt derude?